Vi holder lige programmet som 5-8 minutters pause.
så kan folk også lige komme ind og få måske et glas øl og drikke benene og kigge sig lidt om. Og både skal jo udbrændes af den her uge, så det tror jeg, de gør. Og så har jeg en lille appel til, til de unge mennesker og også de store, der befinder sig på veteranbilerne. Og faktisk nogle mennesker, der arbejder fritidigt. Thank you.